What up boys, velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen. Velkommen tilbage til en food draft challenge. Ja, det er lang tid siden jeg har lavet en food draft challenge. Bare for mig selv, jeg lavede med min kæreste den anden dag. Den blev taget godt imod, så skud til jer alle sammen for det. Tusind tak, og tak for 25k. Come on man, ja. Som I kan se på skærmen her, mine damer og herrer, skal vi lave en draft. Og draft challenge i dag, det er vitterligt bare den højst rated draft. Hver eneste gang der kommer en spiller frem, eller hver gang der kommer fem spillere frem, så skal jeg vælge den spiller, der er den højst rated. Ligegyldigt hvad, hvis der er flere spillere, der er den samme rating, som må jeg selv vælge. Så yes, lad os bare komme i gang. Lad os få valgt holdopstillingen. Er det ikke? Jeg synes ikke, der er nogen sådan vanvittigt gode holdopstillinger her. Jeg er ikke så vild med den her 4-2-3 bred, men måske er det faktisk bare den, vi tager. Og den første spiller, der kommer frem, er... Well, det er faktisk Malik Hamšík. Det er vel måske en jeres det bedste valg. Måske en Haaland havde været bedre. Ved du hvad? Det er ikke så skidt faktisk. Her kom... Wow, okay, ja. Det er meget easy. Det er meget nemt valg. Wayne Rooney. Well, jeg skulle sige, dengang han havde hår. Det var så dengang han havde hår, så mistede han det. Så fik han det igen. Ja, yeah. Okay, det ser ikke godt ud, det her indtil videre. Det er dårlig start. Dårlig start, for at sige det mildt. Men ja, vi tager med shit. Jesus Christ. Okay, here we fucking go. Ja tak, igen her. Der er faktisk en 4. Jeg sad bare, de her første 4 kom frem og tænkte, hvad fanden nu? Det fortsætter det her. Nej, så kommer lige Carlos Alberto frem. Come on, let's go. Det er faktisk dig. Vi har allerede 2 rankere til beholdet. Det er faktisk decent nok indtil videre. Vi tager den her højere midt her. Håber vi kan fortsætte den gode steam. Det kan vi ikke. Jeg tænker oplagt at tage Saka her. Der er den meget ironisk over, at jeg laver det højst rated draft challenge, og så har 2 Arsenal-spillere på. Yeah, I don't know. En Tchouameni, 2,1. Jeg har ikke en ting om, hvordan jeg siger det navn. Jeg har altid kaldt ham Tchouameni. Det har jeg så fundet ud af siden. Det er meget, meget, meget forkert. Ja, vi tager ham dog alligevel. Han er klart den højst rated her. Og for nylig skiftet til Real Madrid, hvilket er sindssygt. Men vanvittigt kort, det der 94 rated der. Det er ikke så skidt. Og vi har bare ned til noget forsvar, hvor vi skal tage en Arsenal-spiller igen. Vi skal simpelthen tage en Arsenal-spiller igen. De har bare et eller andet med at være højt rated. Vi tager ham. Lacroix, Corda Boy. Baby, are you coming for the ride? Vi mangler en keeper, og så har vi fuld en startopstilling. Og her får vi... I don't know. Donnarumma, så er jeg første, så er jeg sådan, det er måske okay. Men det er... Altså, ja, der er ikke nogen af dem her, der sådan er vanvittigt gode. Men Ter Stegen er selvfølgelig klart den højst rated. Han har 90 plus i næsten alle stats. Det er fuldstændig vanvittigt for en keeper. Det er den der Adidas Numbers Up promo. Jeg har aldrig rigtig fattet, hvad fanden det gik ud på, men ja. Så det er startopstillingen, det her. Please dræk mig. Jeg tænkte lige, det var sgu da fedt, at vi får en højrated højreback. Så kommer jeg i tanke om, at vores højreback er vitterligt vores højst rated spiller på holdet. Så glem alt det. Det ser ikke godt ud til videre. Bænken er det her, har ikke hjulpet os noget som helst. Men vi fortsætter. Den her gang, Luka fucking Modric. Let's fucking go. Come on, lad os få ham ind på holdet med det samme. Han kan komme ind og spille sammen med sin fremtidige holdkammerat Tchouameni. Det er godt nok trist. Here we go boys. Inden Hazard. Er han ikke den bedste her? Han linker op med absolut ingen. Glem det. Jo, ved du hvad, hvis vi putter Modric derovre, fordi Lucas Moura bliver det ikke. Lucas Moura passer faktisk også sygt godt ind. Jeg tror det er lige for at tage Lucas Moura her. Det gør sgu lidt ondt, men ja, hvis jeg havde taget i den Hazard, så havde jeg bare mistet det grønne til Tierney, og så selvom jeg havde byttet rundt på Modric og Tchouameni, så havde de egentlig givet sådan nogenlunde det samme anyway, så det var sgu egentlig ikke det helt store værd der. Fuck sake, jeg blev lige hyped, og det bliver jeg i hvert fald den gang. Rafael Leao, mit dem er 97 rated. Prøv at være lidt fucking based, mand. Jeg er den eneste, der aldrig sådan havde hørt om ham inden den sæson. Bro, jeg havde aldrig hørt hans navn fra. Nu er han bare sådan... Først skulle jeg sige, at han er endelig sit bedste kort i FIFA. Som om det ikke betyder noget. Bro. Han er fucking vild, ham der lige. Han er sådan 97 rated i FIFA, men han har sygt meget pace også. Det var sådan typen, der tror, at spillere er gode, fordi de er gode i FIFA. Well, jeg var selv sådan, da jeg var lille, så jeg skal egentlig bare holde min kæft. Problemet er, han ikke passer ind, men han er en spiller, man kan skifte ind i hvert fald. Og det har jeg mindst han også tænkt mig at gøre. Bare roligt. Ja, det har sgu egentlig været taget i betragtning af, at jeg vildt har skulle vælge den højst rated spiller hver gang, så er det fandme vildt, at det ikke er blevet bedre, det her draft faktisk. Altså, I guess vi kan tage Joe Gomez og måske skifte den her. Nej, det giver faktisk heller ikke noget. Det giver mere kemi at sætte ham ind, der sidder for Modric simpelthen, mine damer og herrer. Ja tak. Hvad er det her for et draft? Kan jeg overhovedet magt at forsøge at lave noget om her? Ja, vi kan få en mere kemi der. Federer, Torres og Modric som de 2 standardbacks. Ja tak. Mine damer og herrer, jeg fik lige valgt en træner også, og med det får vi den op på
175 rating. Bare lige sådan for kontekst, da jeg lavede den lækreste food draft challenge med min kæreste den anden dag, der fik vi 169 rating. Det var en challenge, hvor man vidderligt bare skulle vælge random spillere. Her der gik jeg specifikt efter den højeste rated, og vi får stadigvæk kun 175. Det er faktisk virkelig, virkelig vildt det her. Også fordi, altså igen, jeg ved godt, ja, selvfølgelig, man kan ikke sørge for, at der kommer så god kemi. Det er også det, der fucker os op, fordi rating er selvfølgelig decent. Men alligevel, at vi kun får 84 kemi her, tager betragtning af, at man skal vælge den højeste, og selvfølgelig vil man ofte vælge. Så det er vildt, der er så mange splittede spillere, og vi har vildt ikke en fucking centerback. Har vi overhovedet en centerback overhovedet på bænken? Har vi en centerback? Okay, ved du hvad, vi har Lacroix. Og så har vi også bot. Vi har standard guld bot, mand. Altså. Mine damer og herrer, vi skal ind i første runde, hvor vi møder det her hold. Okay. My guy har næsten mindre kemi, end jeg har, hvilket er sygt imponerende. Han havde ikke mindre kemi. Det er imponerende. Okay, boys, jeg har faktisk fundet en måde, vi kan få Lacroix ind på. Jeg byttede bare lige rundt på Ferran Torres og Saka først, og så satte jeg så Lacroix ind i stedet for. Så det er det holdet, vi stiller op med. Nu har jeg det. Ja, det er det bedste, vi kan gøre. Lad os bare få det afsted. Come on. Hvem har vi her? Tchouaméni? Tchouaméni? Igen? I to omgange? Nej, ikke nok. Tredje gang. What the fuck? Hvad var det der? Bro, jeg holdt ikke i endet inden. What the fuck is this? Oh nej, nu kommer min modstander og score. Oh nej, jeg har travlt med at sidde og brokke mig. Yeah, mine damer og herrer, det er jo så derfor, man normalt fokuserer på at spille. Jeg sidder og snakker op til kameraet, som om, og prøver at være fucking sjov. Så min modstander bare sådan, nå hey, tak for gratis mål. For helvede, hvad fanden er det, jeg laver? Det er fandme i orden, det der, Lucas Moura. Come on, man. Come on, we back, let's go. Godt spillet det her, Wayne Rooney. Lægger den bagom til Lucas Moura. Der er lidt lag her, men vi fortsætter. Lucas Moura fortsætter stadigvæk. Han fortsætter stadigvæk. Han fortsætter endnu. Tchouaméni den her gang. Kom igen. Oj, Lucas Moura. Han er her. Han løber væk fra bolden for some reason. Luka Modric, han fortsætter. Jeg ved ikke, hvad jeg selv laver. Men jeg scorer. Vi fucking scorer Luka Modric. Come on. Det er derfor, vi har ham på holdet, for den er fucking insane. Han er insane, Luka Modric. Ikke det der Tchouaméni overrated shit. Tror han er Ronaldo. Luka Modric. Han tror ikke, han er Ronaldo. Han ved, han er Modric. Han er the GOAT. Det er måske lidt voldsomt sagt, men ja. Det er smukt. Det er smukt, det der Rooney. Og endelig lykkes det. Ui, vi fortsætter. Hvem har vi om bagerst? Jeg ved ikke hvem. Vi har Modric. Modric er alle spillere. Den laveste spiller på holdet med længder. Ui, Lacroix. Hvad sker der for kameraet? Oh, Jesus Christ. Hvad sker der for kameraet? Det var som om der var jordskæld på stadion eller sådan noget. Jesus, det skulle man nedad med vores tro. Er du dum? En header, det er bare Lacroix det der. Sindssygt hovedstød Lacroix. Så står den 4-1. Og således, mine damer her, bliver der fløjtet af 4-1 sejr. Easy peasy. Let's go. Come on. Og dab. Ja, det var meget cringe. Ja, vi vinder 4-1. Let's go videre på første runde. Det her det er vildt den første draftkamp, jeg har spillet i. Jeg ved ikke, hvor mange uger efterhånden. Så det er god start. Og det er god start, det her. Lucas Moura er igennem. Afslutning. Der. Hvad fanden var det? Hvad fanden var det for en afslutning? Og det er godt lavet. Det er jeg godt lavet, min modstander. Godt, han ikke ligger den på tværs. Well, det gør han så alligevel, fordi min modstander valgte at parere den midt ud til N'Golo Kante. Den laveste spiller i hele verden. Bare Cash lige hælder den ind. Fuck sake. Godt lavet det der, Tierney. Så kører vi. Rafael Leao. God pace. Hvem har vi der? Wayne Rooney. Der skal den altså være der. Come on, Rooney. Eat it. Let's go. Ej, der er ikke offside der. Oh, okay, tak. Ui, Rooney. Godt løb, han tager der. Faktisk Wayne Rooney. Ja, yeah, hvorfor ikke bare prøve afslutningen derfra? Ui, det var eddermame tættere på, at jeg troede det der. Okay, der blev jeg der eddermame lige sat. Pis. Ja, det er godt spillet det her. Hvor dumt. Hvor det fucking dumt lader mig det der. Jeg ved, jeg ikke skal forsøge den der aflevering, som jeg prøver til. Hvem er det, Rafael Leao, eller hvem fanden det var, for jeg kan se, at han er på tværs modstanderen. Og så kommer han så igen alligevel. Det der, det er bare elendigt, spiller mig, for at være helt ærlig. Det er pisse elendigt lavet. Så er der vist også lukket. Luka Modric! Okay, så hans to midtbanespillere, der har vundet det her dueller i den her kamp her, er Luka Modric og N'Golo Kante. De har vundet hos os dueller. What the fuck? Og med min gode bold, der bliver slået der, mand. Godt, også godt taget med Rafael Leao. Han fortsætter endnu. Rafael Leao, come on!
Oh my god, hvordan har vi kun scoret et mål i den her kamp her? Det er ed og mame imponerende, mand. Ej, det er godt spillet det her. Luka Modric, come on. Come on, vi har ikke rettet nogen ned. Måske vi bare skulle prøve den selv med Luka Modric. Hvorfor ikke? Det er så ikke noget dumt forsøg. Vi holder fast i den endnu. Rafael Leão, det er godt lavet. Come on, mand. Det er rigtig et tidspunkt, han får den på, Rafael Leão. Come on, come on, mand. 3-2. Vi kan nå det nu. 5 minutter tilbage. Let's go. Come on, eller 5 minutter, men plus det ikke tid. Come on, vi når det. Let's go. Well, never mind, mine damer og herrer. Min modstander spiller draft i anden runde. Anden rundes draft og vælger at køre rundt ned i forsvaret. Oh my god, det var en der mulighed for at komme op det her. Prøv at se, prøv at se. Han er oppe på mit felt. Han er oppe i mit felt. Bro, are you kidding me? Bro, det er jo det draft. Det er draft. Det er foot draft. Og anden runde draft. Anden runde draft. Well, mine damer og herrer, det var det for den her draft her. Det var et forsøg på at lave den horrible draft. Og det gik egentlig ikke skide godt. Men hey, it is what it is. Det var det for den her video her. Andet jeg kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.